Nu skal vi lave overbeviseren. Det er simpelthen tarteletter. Ja. Små grønne ærter nede på Lolland Falster. Det jeg håber, Mia, det er, at du måske lige vil give den et twist. Nej, ja, jo. Det kan man jo også godt. Ja. Måske rødløg? Ja. Ja, det er frækt. Det er jo genialt, når man kan overbevise folk på den. Jeg er jo gammel. Så det er, folk skal ikke vide det på forhånd. Nej, lige præcis. Så de... Kan du huske? Nej, det ved jeg, om du kan huske. Men hvis de ikke ved det, får de en god oplevelse. Og så er det ellers bare det ude af. Ah, det er godt. Det er. Du kører spars. Vi bruger egentlig også væsken. Og så får du også lige gulerødder. Naturlig økologisk soja cuisine. Smørbar. Lækker fed sovs. Knæk i tarteletten. Vi skal i gang med lige at lave den melbolle. Vi monterer sovsen. Monterer? Ja. Jeg ved ikke, om jeg er god nok til at sætte mig på en dag. Det går meget godt. Voila! Det er lækkert. Det er for naturligt. Og det er for Mia Sommer. Og Henrik hjælp til. Hej med jer.